Og så er vi tilbage, og det er en one for all. Fiora mod Blitzcrank. Blitz. Og jeg tager Q i starten. Altså prøv lige at se ind i basen, vi står alle sammen. Det er en slags papir, du. Og man griner. Ja, vi skal nok ikke lige købe det, der står i recommended. Vi køber direkte. Det gør jeg til gengæld. Hey, hvem er min A-carry? Det er godt. Godt lidt. Ja. Det kan jeg også gøre. Go back. Nej, jeg vil gå bort. Johannes, går du bort? Ja. Og går lidt, så går de der. Okay, Johannes, Johannes, hvad har du startet med? Q. Jeg starter med E. Fedt. Så har Doom hen, så nok jeg dem op. Hello, motherfucker. Har du taget den? Hallo, dans. Nej, Johannes, prøv lige at stoppe det. Er du klar? 3, 2, 1, nu! Fucking god sang. Jo, så er du god med de grabs der egentlig. Ja. Ja. Du kan selv prøve at spørge Ben, hvordan det gik sidste gang. Hej. Det var som Blitzcrank. Ben, du kan bare lære det. Det kan jeg ikke have Blitzcrank. 2 tanky Blitzcranks and 3 AP. Johannes, du er AP. Jeg går AP. Ja. Så er der en tanky chop og en... Okay, det er fint. Johannes, kommer der eller hvad? Vi skal over og nakke de der Fiora eller? Yeah. I kan bare rundt. Nej, vi har headminister hernede. Nej! Johannes, lad os tage grab. Bare grab den, når du kan. Nej, hallo, vi skal først have dem til at push. Hver gang en af os får en minion, så får en anden. Jeg fik 2, fordi en af fik en minion. Så sidder jeg bare med den der Fiora herinde på midt. Det er fucking det her, det bliver fucking funny. Bare sørg for, at du kan stille level 2 hurtigt som muligt. Ja, så kan vi bare begge to grabbe den. En af os grabber ind, og den tager den anden her. Og så når de prøver at komme væk, så grabber jeg bare igen. Så der er chat, ja. Nej. Holy motherfucker, Johannes. Prøv at se, hvor meget den der Mr. Fiora er kommet ned på. Miss Fiora. Hvad fanden er det for? Jeg har grab nu. Jeg har nok op og... Prøv at se her på midten. Prøv at se, hvor meget liv hun faktisk har mistet. Ja, supporter kan faktisk vinde et helt game, hvis du ikke vidste det, Ben. Ja, vi synes set ikke. Skulle da have taget Soraka. Ja! Epic Soraka vinder. Ej, AP Blitzcrank kan også blive funny. Jeg kan godt lide det der, man kan tage chance, man ikke engang har. Ja, jeg vil have haft 6. Jeg kunne ikke grabbe ind. Holy motherfucker. Kom her. Jeg elsker bare Knock it off, Get back here! Get back here, motherfucker. Hvis hun går Get back here! for minions, så er hun død. Først var det Blitzcrank. Get back is pissed der. Hold kæft, mand. Hold da kæft, det er også det her. Så bare skriver 2 blad. Ej, nu. Nå, jeg mangler maler herinde. Det gør jeg også. Jeg har ikke engang råd til grab mere. Det har jeg. Går det godt ned i jer, to? Ja, vi fik jo lige 2 kills. Til mig! Ja, du fik den begge, men... Jeg er faktisk bange for, at du var ved at dø lige før egentlig. Så jeg grabbede jeg bare den sidste Fiora der. Kan ikke vente, bare grab! Det er mega... Jeg kan godt lide, at jeg under faktisk den der Fiora herinde på midt. Hvad fanden tror du ikke, vi gør hernede? Og det er en perfekt sat ward, der var. Eller vi skal bare lade en push igen. Det er bare venter. Hey, jeg vil lige prøve at se. Er der ingenting?
Jeg sidder bare med den der Fiora, der er inde på midt. Jeg håber, hun pusher. Martin. Johan, bare kom her. Der er heller ingenting der. Det er godt. Det er fucking funny. Okay, nu er der en, der er en. Hvornår får du din igen? Mit hvad? Grab? 4. Nå, det har jeg først en lang tid. Åh, fanden, for der er lige kommet en, der er anden, nemlig. Jeg har OK lang cooldown jo. Ja, det er det lige. Pas på. Eller sådan set ikke OK lang. Den blå der, den har mega meget. Den har mega lang. Okay, pas lige på, mand. What the fuck, minion? Nej, minions! Går de efter dig, eller hvad? Ja, nogle af dem. Stop med at feed, mand. Man får 2 kroner, når det er. Hallo, Ben, vi skal fokus Fiora. Fokus Fiora. Nej! Minion! Så skal du bare dø. Du har det grab, ikke? Nej! Jeg brugte jo på en minion. Jamen, duck op. My motherfucker, Johan. Seriously, jeg fik hende ind under toweren. Ja, men så ved jeg ikke, hvad sker. Det er fucking... hvad nu? Var det der... Hallo, hun er pisse sur. Hun gider ikke spille mere. Ja. Okay, let's go. Need to try 5 Darius 10 also. Ja, den kunne egentlig være rigtig sjov. Ja, det er sådan 5 Yi. Seriøst. Godt være, jeg er mega low, men det er lige meget. De er bare mega awesome, han. Ja, jeg hader hende her. Ja, jeg kan godt lide dem, men de kan ikke finde ud af at spille Fiora. Skal hun gå ind i din grand? Ben, du skal bare lande. Hey, skal vi lige gank med lidt? Kom. Lad os stoppe feedene. Ben, vi kommer ind til dig. Kom så. Can ikke. No help, really. Okay, Ben, nu skal du bare triple grabbes. Dum. Triple grabbers. Klar. Hello, motherfucker. Klar. Go. No. Grab. Knock up. Ej. Get back here, bitch. Get back here. Ja. I got it. Er vi? Jeg går det. Sig ja. Så ser jeg Fiora skriver. Let's gang. Johannes, jeg kommer ned. Skal du komme på det? Det er mega OP, bare komme til gang. Let's crank. Hvis du kan få grabben ind af. Jamen, de bliver bag minions jo. Nej, jeg hader minions. Nu kan jeg lave fuld combo. Ja, du skal nok tage tilbage. Ja, okay, nu kan vi sådan set på. Nej. Okay, Ben, du skal nok tage tilbage. Det der har jeg ikke engang. Johannes, kom nu. Ben, din midlaner. Jeg kommer så hurtigt, som jeg kan. Jeg bruger min speedy for det. Altså, de har ikke engang ulti hernede endnu. Nej, jeg er heller ikke. Det er du. Ja. Godt. Bare beslag. Så kan du lige gå ind på din midlane. Okay. Det er mega sjovt. Ja, det er virkelig sjovt. Minion! Og næste gang, jeg skal spille kritik. Ja, det kommer an på kat. Alle vores tre, vi siger bare til 6. Ja, så har vi det. Ja. Johannes. Ja! Jeg står bare med den samme tak der. Bare så dobbelt grab til hver sin side. Hun er min! Nej, hun er min! Fail. Jeg giver faktisk rimelig meget damage her en midt til hende. Jeg kan godt lide, hun klarer sådan noget. Jeg kan tower her. Grab! Hun paralyzer, what the fuck? Parrier. Your turret has been destroyed. Okay, Ben. Ja, hun er der. I can maybe get away, or maybe not. Det er du. Var det hende, der gik midt lane? Ja, det var din. Hun har fandme købt af det.
Ja, med midtlaner, ja. Helt vildt. Han har ikke købt anden. Okay, jo, seriøst, vi er fucking 5 bitbank, og vi var tæsk af 5 gjorde. Ja, nej, de har faktisk flere kills. Top lane, de får et slag af 5 gjorde. Men bare grab den. No. Det jeg godt lide ved det der, at man bare kan grab den. Så bare nok dem op. Okay, botlane, deres botlane, de 4 nu på. Jeg kan godt lide at have fået en 3 kills. Men deres toplaner, det er en OP. Det var hende, der lige døde der. Hun har en 6-2. Jeg døde en. Nej. Jeg har ikke engang fået nogen kills endnu. Undskyld! Ja! Hvordan, Ben? Ja, jeg kan fucking bare tage kill her. Det er mega fedt at være... Ja, too much crap control. I will say that too, Ben. Fuck! Jeg dør. Hvorfor? Havde du en knife på dig, eller hvad? Ja. Den skal jeg lige se, hvad... Ej, Ben. Hvad fanden var Bafta her nu? Bafta. Det er Obama. Han har en mega dårlig. Jeg er bare mega syg med Jeg kan Blitzwing. virkelig godt lide det her game her, det er mega sjovt. Jeg kan godt lide den der game. trolling der. I er klamme dernede lige nu. En der, 2 der. Du er bare fucking low. Og jeg ser, what? En af deres toplaners feed. Ja, det var det, jeg siger. Og hvis hun kommer ned til os lige nu, jeg får lige for smæk, mand. Jamen, det gør hun ikke. Kun helt vildt. Nej, det gør hun ikke engang. Du er helt mistress. I løber bare væk i 2 sekunder. Hey, det er ikke os. Det er ikke os. Det er mig, der er definitely not. I'm not boom boom. Rand er død. Seriøst toplaner. Okay, jeg synes ikke, så et game her, det tager så lang tid alligevel. Ja, især ikke når det ikke gider at gå derop. Come on, please. Seriously. Jo, skal vi så bare til top lane så? Ja. Når de så feed dem så sygt, så... Jeg er sikker på, at vi kan tage dem. Okay! Nej, der var det andet. Det er fucking funny at grab. Hey, bag dig, Ben. Bare grab all the time. Jeg kommer, Ben. Hvad? Gad tower ikke lige angribe på dem der? Nej. Shit. Hvorfor smadrer hun det egentlig ikke bare? Du bare smadret det, så havde du brugt dit teleport, som nogen vil. Okay, Johan, det var lige lovligt det der. Det var lige godt grov. Ej, okay, der er du udskidt, mand. Øj, sæt. Hvad fanden var det for et grab, Johan? Du er det grab, Ben aldrig har lavet. Hallo, hvor tower har 1 HP. Hallo, du kan bare gå der en ult. Det her tower her, det har 1 HP. Hallo, vi skal prøve at købe lifesteal til ham. Nej, lidt fag. Jonas, vent. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan bait. Hello, motherfucker. Hello. Ej, det var en minion, Ben. Okay. Det ved jeg godt. Ben! has been slain. Okay, vi skal... vi er fucked. An ally has been Au! slain. Ja, okay, de tog også nogen, der er mega OP, jo. Vi tog bare supporter. Det var egentlig lidt dumt deres. Men det er funny. Og det er rigtig sjovt, når man bare kan sætte dem op hele tiden. Jeg nok bare var så grab den hele tiden. Og se, det har kun 1 HP, mand. Så endelig redder de det. Ja! Godt, Johannes. Ever. Okay. Jeg skulle lige sige, hvis jeg ikke har fået den. Nej, kraftedeme, mand. Okay, grab den. Boom, boom. Jeg kommer fra dig, Jonas. Hvad laver boom, boom? Nej, Ben. Ben, jeg er klar. Down, guy. Total wasteland, altså.
Jeg kan godt lide, vi Okay, bare du har boostet på billedet, det der er ikke. Hey, jeg vil have rød buff. Jeg er blå. What's that? How to get the rød buff? Nej, de har taget min blå. Jeg Svend har brug for hjælp. Det er hende med blåbuffen. Nej, jeg fik rød buff. Ej, det er så sjovt, der er game med det. Ja. Jeg sidder bare og venter på, at deres spioner kommer længere frem. Lad mig. Kom så, Jonas. Ja, vi skal bare fokus på Fjord, så har vi vundet. Oh shit, jeg står bare hernede. Nå, du står bare og danser. Hallo, vi skal altså bare købe en Thormail. God idé, ja. Godt, de havde en warp, de der. Jeg er kun på midt lige nu. Der er ingen, der kaster over det der. Der er ikke nogen mord her. Hej med dig, menneske! That's shit, man. That's disgusting. Skulle de have mig dræbt her, Johannes? Ja? Jeg nåede ikke engang at komme hjem med lige, mand. Skulle du da det? Hvad? Skulle du da komme i level 9? Ja. Jeg gider det, Johannes. Så er du bare noob, jo. Hvis vi alle sammen får en Thormail, så kan de ikke gøre en skid. Bare købe ren armor. Bare efter den. Jeg køber ren armor efter den her. Så fik jeg det. Kom her, lidt. No one cares. Jeg tror bare, vi står der. Get back here, bitch! Woohoo! That's how we roll. Hvor nice. Skal du dø. Det er hende der over feedet der heroppe. Hun har rød blå. Ja, det er et tegn på, at hun er overfeedet, så kommer vi. Jeg er bare til at gå, Jonas. Nej! Nej, vel. Det er ikke helt så godt. Det er bare 5 Blitzcranks mod den samme Fjord. And I'm gonna go for that one. Vi skal lige have nogen ind på midt. Nå, der er du bare. Jeg kommer. Det er headmistress. Okay, så stop dog. Get back here! Hvor nice. Jeg ser slet ikke, hvad jeg laver. Jeg kan bare prøve sådan her. What the fuck? Vi kan bare få et sygt dræbt dem åbenbart. På grund af CC. Ja, vi har en mega. Vi skal nok passe lidt på. Nå, jeg skulle ikke grab det. Det vil sige, den fjord der, hun bare tager over dig efter. Men du løber bare. Ja, så skal jeg godt have en eller anden mærkelig ting efter mig. Jamen, det ser så godt ud. Du løber bare fra en. Vi er om ikke svigt til at run rundt os W. Ja, vi skal bare alle sammen have Radiant Omen og Thormail. Så er det funny game. Jeg køber sådan... Jeg kan ikke godt prøve at tænke, at jeg kan få Baron. Hallo? Grab. Ja! That's cool. Hey, det der var dobbelt nok op. Ja, det var dobbelt nok op. Ja, vi
Det er bare det, uden Blitzcranks crowd control kan han næsten ingenting. For helvede. Ej, jeg har fundet hende, der finet et sted. Et eller andet sted har jeg fundet hende der er finet. Okay, nu er den der crow-skat, der er blevet mere fedt end... Er det bare mig, eller er den eneste, der købte noget AP? Nej, jeg har også købt noget. Jeg har ikke købt en skid. Og jeg har købt let. Hvad? Min? Nej, din ringe. Din ringe. Nej, er det mor? Who stole red? Me? You what? Kom så er det blue time! Det er slet ikke mig, der bare lige får alle kisten herinde på midlaners. Så kommer der ikke. Sådan! Fuck grab. Boom! Farming! Hvor er herinde? Jeg kan godt lide den måde, Blitz jeg kan farme på. Og bruge ulti. Nej, jeg prøver på det. Fuck! Ja, Johannes, prøv lige at kigge ned på mig, hvis du dør. Så er det bare, når du dør. Så, Johannes, prøv lige at kigge ned på mig. Gør du det? Ja. Så prøv lige at se den her. Den er mega giga. Ja, har du købt opgradering til den, eller hvad? Ja, jeg har købt den også. Jeg tager den her raid. Jonas, der kommer 2 ned til dig nu. Ja, sådan der. Okay, glem det. Base. Ha, fuck you. You got the raid. Skrid med dig. Motherfucker, dræber mig. Hey, det var hende, der dræbte mig. Dræb hende. Åh, fanden. Nej, det fik jeg. Never. I gætter aldrig, I ser aldrig, hvad jeg køber. Det var AP. Ja, min grab giver som omkring 500 damage. Det igen, report Blitzkrieg. LOL. Hvad er det der? Okay, hvad? Hvem? Ja! Kill. Det er report det. Jeg kommer. Ja! Lidt. Ah, så kan de lære det, man. Oh my god. Hold kæft, det er funny, det her game. Jeg slår bare trolde hen. Kommer jeg bare lige her, nu grabber jeg bare. Hello, motherfucker. Jeg kommer hjem lidt. Hello? Okay, hello, motherfucker. Det er mega funny, det her, det er. That's how to be a Blitzcrank. Det er så fucking funny, det her game. Ja, det er så funny. Det er det der, jeg skal lige vise jer, hvordan der står Blitzcrank. Ah! Ah! Du skulle lige... Nu vil jeg dø til Blade. For helvede, mit skjold redder mig. Nu færre. Vi er passive. Hallo? Jeg har bare slet ikke købt liv og armor eller noget, vel? Vel, Jonas? Okay, hvad fanden laver du? Hvor er han?
Ben? Damn. Farming. Rampage. Shut down. Sådan med farmer.